det ser ud som om, at spillerne de også er klar derinde. Jeg tror i hvert fald, at vi er ved at være klar herfra, så jeg glæder mig til at se, hvordan det kommer til at udspille sig, om SMH de lige kan få vist sig, trods deres ikke så lange spilletid sammen, kan samle hinanden op og udspille Cowgirl Sidekicks, eller om omvendt, om de kan samle hinanden Cowgirl Sidekick og udspille SMH. 100%. Det bliver i hvert fald spændende at se her, og det er predicted med en meget fin lille demo right off the bat, men ikke noget, der får vanvittig stor betydning for kampen allerede nu. Og predicted også igen med et lille miss, men det faker faktisk måske lidt gutterne over hos SMH. Og så er det altså her, første mål bliver til Cowgirl Sidekicks. Det er predicted, som jeg næsten synes er den eneste mand her efter 18 sekunder, vi nærmest har set overhovedet røre bolden i den her kamp. Der er det altså ham, der kan gøre det til 1-0 her. Cowgirl Sidekicks efter kun 18 sekunder spillet. Rigtig fint. Altså godt spillet af Predicted, der bare lynhurtigt for fuldt op på bolden og kan sætte bolden ind over net, eller ind i netmaskerne og over stregen. Altså super godt spillet af ham. Og her forsøger at få sig et blok her, men det går altså lige til Epsilons vej her, og det er altså nødt til at komme ud i endnu et clear her. Nordic forsøger så også med en pass lige over til Epsilon, der bare vanvittigt kommer forbi. Hvad er det? Porsdal eller hvad? Ja, han får altså lige tørnet rundt der, flippet helt akavet, og Epsilon er nærmest bare et nemt skud hen over hovedet på Porsdal. Faktisk et rigtig, rigtig fint skud der, og en fin udligning, der kommer relativt hurtigt efter, at blev lagt en føring ind fra Cowgirl Sidekicks. Der får de altså lige vist her, gutterne over fra SMH, at ja, det kan godt være, I scorer det første mål, men vi svarer lynhurtigt igen. Og det får de gjort i med stil, synes jeg i hvert fald. Så nu må vi se, hvad kan de gøre her, Cowgirl Sidekicks? Altså Porsdal her, rigtig fint arbejde for ham. Får den holdt nede i hjørnet og tæt på. Det kan blive rigtig farligt, og en lækker lille touch der for Predicted. Jeg tror ikke, den havde været inde. Det havde nok været en overligger. Men alligevel så gjorde det i hvert fald gutterne nede hos SMH lidt bange. Ja, det gjorde det. Oh, Predicted er der misser der. Porsdal også, men heldigvis bliver de reddet af, at de har en overligger. Predicted prøver at få den clearet der. Den kommer altså ikke til at fungere så godt. Han skyder altså ned til Nordic i stedet for. Nøj, der også misser den der. Det var altså lidt dumt, fordi det kunne altså være virkelig en farlig situation, hvis han havde ramt den der godt ned mod målet. Men det bliver der altså ikke til der. Nøj, han må altså på den igen her og rammer bolden den her gang. Over til Porsdal kommer den. Men igen, altså Benjamin, han har nemt ved at clear den der ud i hjørnet. Men det bliver brandfarligt for Predicted. Han er helt klar på den der. Hvor kommer det skud fra? Prøv lige at se. Det er bare sådan. Nå, den tager jeg da bare lige. Og Epsilon, han bliver simpelthen faked, tror jeg. Han bliver simpelthen faked. Han tror, at markeren foran ham har adgang til den bold, og så kommer det bare helt ud af det blå for ham. Og det er altså Predicted igen her. Der er manden, der gør det til 2-1 for Cowgirl Sidekicks nu. Rigtig fint for ham, og et fremragende skud, som bare fuldstændig snyder helt forsvaret nede hos SMH. Er fuldstændig godt spillet. Altså, vi ser virkelig nogle gode takter fra Predicted. Hold nu op, han er da bare varm i det her game her. Han er lynhurtig på den igen, så var han hurtig på den der, efter Porsdal han ikke fik den helt clear, som han gerne ville. Ja, men Porsdal kommer på den her, og igen, altså ikke det touch, han lige havde håbet på. Den bliver altså stoppet af Benjamin her. Nøjgående får et rigtig fint clear her, ned langs midten af. Nordic Mold satte sådan lidt akavet forsøg at få vippet den der væk fra Predicted, som selvfølgelig var klar som sædvanligt næsten, Per, skulle jeg til at sige, ikke? Altså. Jamen det er rigtigt, han spiller virkelig, virkelig godt her til at starte med, også Porsdal, prøver at få den ind på midten. Predicted er op efter den, det ligner at Predicted han spiller med sindssygt meget selvtillid nu, og det er en fornøjelse at se, for det gør han altså rigtig godt. Nu må vi se om de kan få lov at tage det med videre ind i kampen her og gøre det endnu mere farligt, fordi lige nu der ser det altså ud til, at det er dem, der står bedst på banen. De prøver lidt med nogle ting her, gutterne hos SMH, og der kommer der også et rigtig fint pass ind! Og Predicted, så god som han er nede i angrebet, der kan han altså død og pine ikke redde den bold fra at ryge ind i nettet her. Rigtig fint pass af Epsilon over til Benjamin, der sætter den ned under overliggeren lige hvor den skal sidde. Predicted, han forsøger det bedste han kan, og han får også lige hjulet på, men det er ikke nok til at få den reddet væk. Altså, han står lidt akavet nede i målet der, lige sådan i midten og med ryggen til. Den er bare svær i sig selv at redde. Godt forsøgt, at han overhovedet får ramt bolden på den måde der.
flot, men åh, super ærgerligt, han ikke kunne gøre det mere. Og der er Nordic. Han er altså bare varm nu. Hvad er det for et klumpspil hernede i forsvaret? Jamen, jeg ved ikke helt, hvad der foregår. Der er ligesom hele tiden 2-3, der hopper på den, og kun en, der rammer den. Og det bliver altså også Porsdal, der kommer nok til at ligge den lidt forkert ud lige foran eget net. Det skulle de nok have taget lidt mere tid og fået et lidt bedre touch på, så den kunne komme ud af banen i stedet for ind på midten. Og det gjorde altså, at de fik relativt fri passage. Og apropos fri passage, så er der motorvej op i luften her til Epsilon. Han får altså et flip reset på første touch her og får lov at fortsætte. Hiver den op til et airdribble. Faktisk et rigtig, rigtig fornuftigt mål for ham. Og gør det til 4-2 her i game 1. Fint mål der. Og SMH, der nok virkelig viser, hvorfor at de ikke har tænkt sig at give op på den division 1 plads. Ja, helt klart, helt klart. Altså, det er lidt som om, at der er sket et eller andet på Cowgirls Sidekick, som om deres kommunikation ikke lige er helt på plads her. Fordi der har været lidt, jeg synes, der har været lidt double commits, og ikke at vi har set det sådan direkte i nærheden af bolden, men jeg kunne se det sådan lidt ude i siden af spillet af, at de kunne ikke rigtig finde ud af, hvem der skal gå på bolden, og hvem der skal gøre hvad, og så bliver sådan lidt noget akavet noget nede i forsvaret der. Det gør de i hvert fald, og det kan man også se, at det kommer til udtryk i, hvor mange mål de begynder at høste her. Der står altså nu 5-2 til SMH, virkelig altså begyndt at vise sig frem efter, at kampen faktisk stod 2-1 til Cowgirls Sidekicks. Relativt lang tid, så er den fuldstændig vendt på hovedet nu, og det er helt klart Cowgirls Sidekicks, som er begyndt at klø sig lidt i håret her og tænke, hvad skal vi egentlig gøre for at slå de gutter her? Jeg er helt enig over, den er altså også svær at redde der. Når der ikke lå helt tilbage til den der, ikke lige forestille dig, ikke lige forlæst spillet, som han måske havde håbet på og predicted noget, jeg ikke kan se, hvor han var henne på banen, men han var i hvert fald ikke tilbage i målet. Det var han ikke, og så bliver det pludselig 6-2 her nu til gutterne over til SMH, og bedst som jeg siger det, der kommer der igen en reducering her. Bliver det altså Nøjgaard, der gør det til 3-6. Rigtig fin kickoff der for Predicted. Præcis hvor man gerne vil have et kickoff lander. Fordi det er bare et gratis skud på mål. Og Epsilon, han er først lige kommet tilbage fra at hente boost. Han står ikke i en god position. Der kan de altså gøre det til 3-6 der reducering over fra Cowgirls Sidekick. Spørgsmålet er, om det er nok, Bas, for der er kun lidt under et minut tilbage. Og det er altså tre mål, der skal til. Det bliver en svær opgave. At det er sgu svært. Altså, de startede ellers godt ud, hvor jeg troede, at de lå til at kunne tage det game her, men det ser sort ud for dem nu. Altså, okay. Varmt nok teamplay her fra SMH af. Det var altså ikke lige helt farligt nok. Det blev altså vippet af pinden der. Nå, er I klar igen? Porsdal samler op på den. Jeg mangler lige predict, at han kunne følge med på den der, men måske det var lidt farligt at gå på den. SMH, de havde i hvert fald fået styr på den bold, og vippet den væk. Er det et frit mål her til Nøj? Hvor okay. Man sige, det kommer også lidt ud af ingenting her. Det er faktisk nærmest en 50. Ja. Som bliver til... Jeg ved faktisk ikke, om den bliver ramt af rød spiller, men i hvert fald så er det et blok, som går hele vejen ned i nettet hos SMH. Så endnu en reducering her. 4-6 nu. 18 sekunder tilbage. Ikke helt umuligt her for gutterne over hos Cowgirls Sidekicks. Så det er tæt på, at der kommer et lille selvmål der for SMH. Men den bliver altså holdt ude af nettet. Og der kunne det godt ligne, at det bliver første game her, som skal gå i SMH's retning, som altså fører 6-4 her. Måske predicted med et lille skud og et lille dom til mig. Ærgerligt, at det ikke lige akkurat lykkes for ham. Men det gør det altså ikke, så det bliver SMH, der tager første game her. 6-4, meget målrig kamp. Ja, det må man sige. Altså, at det står 3, jeg tror det var 3-0 til Cowgirl Sidekicks, og at SMH, de bare får vendt det fuldstændig på hovedet. Sådan det, nej, var det 2? Jeg kan ikke huske det. Men i hvert fald, altså, at de kommer helt op på 6 mål, efter at Sidekicks, de havde været foran. Det er jo utroligt. Men at Sidekicks så stadigvæk ikke mister modet her, og faktisk kæmper videre og får reduceret scoren lidt, og får nogle pyntemål på banen her. Altså, ja, super godt at se, at de ikke har givet op, trods at det ikke lige helt gik som planen i det resterende game her, efter de var foran. Ja, bestemt. Jeg håber, at det har givet dem noget blod på tanden og noget tro på, at de faktisk godt kan måske have lidt held med sig også i den her kamp, og komme ind og gøre det sværere, og få taget i hvert fald et game eller to fra SMH.
at de skal tage kampen. Det er en rigtig, rigtig svær opgave. Ikke umuligt. Intet er umuligt. Men i hvert fald, så håber jeg, at de har noget selvtillid med sig her ind i Game 2. For de fik altså scoret 4 mål. Det er altså ikke så lidt, Bas. Det er det faktisk ikke. Det er faktisk rigtig, rigtig pænt. Specielt mod et hold som SMH, som altså har været et rigtig, rigtig stabilt hold. Og tydeligvis er gode til at finde hinanden og er dygtige individuelle spillere. Så at komme op og score 4 mål, det er slet ikke noget, man skal kimse af. Og måske de kan tage nogle af de takter med ind i Game 2. Det må vi finde ud af her. Ja. Altså, som du lidt snakker om også, altså med individuelle spillere, og som vi også var inde på før i forhold til Three and a Half Men. Altså, jeg ved i hvert fald, nu kender jeg Nøjgaard Predicted og Porsdal privat også, og også hvordan de spiller Rocket League. Og det er tre spillere, der er gode mekanisk, som altså, de er gode til at spille individuelt. Jeg ved ikke, nu har de jo ikke spillet sammen før, som vi også snakkede om, men om de kan få det der teamplay op at køre, det tror jeg kunne være rigtig farligt for enhver modstander, de finder, fordi de er gode mekanisk. Helt sikkert, og det er helt klart noget, som de skal prøve at få til op at køre, men spørgsmålet er, om de kan få det til at fungere godt nok imod et hold som SMH her, som altså har et hvad man nok vil kalde et niveau, også et individuelt niveau, som nok på papiret er højere. Om de kan komme op og få lov at få deres rotationer til at fungere på den måde, og at de kan få passing play op at køre, det er et godt spørgsmål, det må vi se. I hvert fald 4 mål i game 1. Det tyder på, at der er et eller andet, der godt kan fungere for dem i hvert fald. Nu må vi se, hvad det helt præcis kan blive drevet til her. Det er i hvert fald Nøjgaard, der får den over på sidevæggen. Nordic kommer op på den der. Nøjgaard, han får blokeret den lidt her, men kan ikke rigtig følge op på den. Så Nordic, han får en meget fin clear her. Kommer ned i siden, og Predicted skal samle op på den der. Epsilon får den ind på midten her. Benjamin kommer faktisk op på den der, men Porsdal, han er hurtigste mand til den. Det burde også være Predicted, der kan komme op til den der. Det er faktisk meget fint tæt på, at Porsdal kunne få et bomb på Epsilon, der faktisk kunne have gjort det til en meget farlig situation. Men det er stadig her 3 minutter igen, og 0-0 står den stadig. Ikke rigtig nogen, synes jeg, som virkelig sådan kommer ud af og viser, at de ved det mere end de andre lige nu. Altså man kan se, at jeg synes, jeg kan se lidt her på Gavgirls Sidekick, at de forsøger faktisk at få spillet sådan lidt, at der er en teammate, der er fremme på banen og klar til at på en eller anden måde være sådan lidt fisker. Jeg fisker lige efter et mål her. Kan jeg lige få en bold, langskud bold ned fra forsvaret af, og hele vejen op til mig, så jeg lige kan redirect den ind. Det forsøger de på, men der er ikke rigtig noget af det, der kommer til at fungere for dem. Mm. Ikke indtil videre i hvert fald. Så det er jo bare SMH, der får lukket noget hurtigt ned for det der. Det er Benjamin, der forsøger her. Man kommer ikke rigtig videre på den. Nordic forsøger at komme ind over til Epsilon, men Predictor, han har altså læst dem og får den clearet rigtig fint der. Over til Nordic. Skud på målet. Kun lige over trekanten der. Wow, fint, at Porsdal får den faktisk bare lidt længere ned ad banen her. 2 minutter er der tilbage i den her kamp, og en langt mere målfattig kamp, end vi havde i game 1, hvor det altså var hele 10 mål, vi endte på. Her der er der kun lige lidt over halvandet minut igen, og der står altså stadig 0-0 her, så de holder godt stand i hvert fald, Cowgirl Sidekick, så vi begynder at nærme os et punkt, hvor et enkelt mål kan gå hen og blive kampafgørende. Det kan det selvfølgelig altid, men jo længere tid der er gået, jo større chance er der selvfølgelig for, at det bliver det. Nøjgaard med et fint fægt der, får den forbi den første, får den også forbi nummer 2 her. Predicted faktisk op efter den der Epsilon, hurtigste mand op til den, og Nordic får den klidet længere ned, og nej der, katastrofe for Cowgirl Sidekick, der bliver det altså 1-0 til SMH efter et clear fra Nordic, der ryger hele vejen ned. Porsdal hopper efter den der, og det er rigtig farligt. Han er sidste mand der, Porsdal, og det ligner simpelthen for ham, at han kan nå op som første mand på den der. Det kan han bare ikke, for det er et rigtig fint clear, der kommer ind, og et helt, helt åbent net nede til SMH, der altså med 1 minut og 25 sekunder igen kan gøre det til 1-0. Så Cowgirl Sidekicks, de gjorde det godt, de holdt stand rigtig længe, men der kan de altså ikke holde stand længere, og der bliver det 1-0 til SMH. Så virkelig godt vendt rundt der fra Nordic, og bang og clear af en anden verden ned til Benjamin, der får lov til at afslutte her med et bedre mål. Altså virkelig godt lavet. Ja, Porsdal op efter den der lille double touch fra ham. Både Predicted og Nøjgaard op efter den der. Nordic følger op.
Prøv at få den ned på midten. Benjamin, han har pre-jumpet den der, så det er ikke helt det touch, han leder efter. Men Epsilon har simpelthen været hen og hente boost i mellemtiden, så han får faktisk vinklet den der ind mod målet af Nøjgaard. Han skal godt nok op og hente den der lige ind over overliggeren, under overliggeren. Men det er stadig et angreb her fra SMH, der får lov at fortsætte. Nordic, prøv at tage den ind. Det er faktisk farligt, det er tæt på at predicte, at ham kan få den pinchet ned i SMH's mål. Det lykkes ikke lige i den her omgang. Nøjgaard får presset bolden ned. Predicted hopper efter en bold, han ikke rigtig skal hoppe efter. Nordic tydeligvis hurtigst på den der. Så nu er det rigtig tæt på, at de kan kalde sig sejrsherre også i game 2 her i SMH. Fordi der er altså kun 5 sekunder tilbage. Uha, Porsdal mister den der fuldstændig predicted. Han skal have et fint clear nu her. Han tager den ud i siden. Kan få den videre? Det kan faktisk, men han har ikke noget boost at gøre godt med. Så er der faktisk ikke nogen, der kan samle op på den der. Den går bare ned. Rigtig tæt på, at det kunne komme ned og blive en sidste stor chance til gutterne over Cowgirl Psychics, men kan det altså lige akkurat ikke blive, og så bliver det bare en 1-0 sejr her i game 2, hvor vi altså i game 1 så en 6-4 sejr til dem, så helt klart en lidt mere afdæmpet kamp nu, hvor der var kommet lidt mere styr på nerverne, styr på tingene og styr på rotationerne. Det er jo oftest det, man ser i kampe, hvor der ikke er så mange mål, og det synes jeg, man må give til Sidekicks, at de holder rigtig godt stand imod SMH. Ja, det gør de virkelig. Ja. De holdt den virkelig ud meget længe, før at der desværre lige var en forsvarskikser her. Der bare var to hold, altså bare var en Nordic og en Benjamin, der var hurtige til at udnytte. En god clear, og Benjamin, han var som skudt ud af en kanon, klar på den bold der, lige for at vippe den ind i målet. Altså, godt lavet, men og også af Sidekicks, at de går fra en målrig kamp til at være nærmest helt tørket for mål. Fuldstændig. Og det må vi se. Kan det fortsætte her i game 3? Bliver det endnu en helt målfattig kamp, eller skal vi ud af noget af det cirkus, vi var i game 1? Som altså helt klart har været rekorden i dag af mål 6-4, 10 mål. Det er ikke altid, man ser det. Det er rigtig, rigtig mange mål for en kamp, også på det her niveau. Men spørgsmålet er, hvad det vil blive her i kamp 3. Det er tæt på, at der kunne ske noget der for Benjamin. Det var faktisk rigtig fin play for ham. Uha, Porsdal når ikke rigtig at få fat på den der Nøjgaard. Han skal være manden, der kommer ned og clear den her. Uha, han kan ikke helt recover ordentligt, så Epsilon har masser af tid her. Får den lagt ind over til Benjamin. Rigtig tæt på, at det kan blive farligt. Nu er spørgsmålet, om Nordic han kan komme op og følge op på den der. Det kan han godt, men det bliver ikke rigtig farligt. Så predicted, han clear den ned nu. Epsilon ned i hjørnet, og Nøjgaard følger op her. Og der blev han bare taget ud af spillet, bedst som han troede, han havde tid til at tage bolden op af hjørnet her og få en god power eller en god play den anden vej, så bliver han altså bare sat helt ud af spillet her. Epsilon får tæmmet bolden her, kan han få bolden og boosten med sig? Det kunne han i hvert fald, men altså ikke langt nok op i luften til at få dobbelttouchet den der. Nå, det er klar på den her, og Porsdal er nødt til at få den ud i siden her. Og Benjamin, han er bare klar på den endnu en gang. Og igen og igen. Han fortsætter bare med at holde det her angreb kørende her. Nordic, der sender bolden, forsøger at få den op til Benjamin, men ikke helt lige det rigtige sted, fordi Porsdal, han står der nemlig i stedet for. Nøjgaard, får den ind over der. Jeg ved ikke, hvad det er. Og der ender det altså til sidst med, at det her angreb, som du helt rigtigt påpeger, Vas, det er et angreb, der bare får lov at fortsætte og fortsætte. Og det kan altså ikke fortsætte ud i en uendelighed, og det sådan ser vi det typisk. Og det bliver også Nordic, der sætter den i nettet her, lidt over halvandet minut spillet. Og det føles, hele den her kamp indtil videre, nærmest føles som et stort SMH-angreb på basen nede hos Cowgirl Sidekicks. Og til sidst så kunne murene altså ikke stå imod og måtte lukke et mål ind. Så den står også nu 1-0 her. Lidt over 3 minutter er der tilbage af kampen, og det bliver bare ved det her angreb nede for SMH. De scrambler for at få clearet bolden, Cowgirl Sidekicks, og indtil nu, der får de altså ikke rigtig lov til at få et clear, der var ved. Nej, ikke rigtigt. Altså, jeg ved ikke lige. Det er også uheldigt, at det er bare ikke lige, det er som om, at de ikke lige får skubbet bolden de rigtige steder hen, eller at de ikke lige står på de helt rigtige positioner. Og det gør sig egentlig gældende for hele holdet, synes jeg, med Cowgirl Sidekicks. Men derimod SMH, så de står nøjagtigt, hvor de skal stå. Turner, hvor, når de skal, og clear, altså deres clears, de er også bare, som de skal. De skal være. Altså, der er ikke, jeg synes ikke rigtigt, der er noget at sætte på der. Nej, de spiller godt. De gør i hvert fald det, som
de holder bare, de sørger bare for ikke rigtig at lukke nogen mål ind her. Og det gør de super godt, har de både gjort i game 2 og også her i game 3, hvor de bare spiller på deres niveau og sørger for, at Cowgirl Psychics ikke rigtig kommer op og får lov at skabe de helt store chancer. Og det synes jeg, de gør rigtig fint lige nu. SMH viser også lidt en niveauforskel og en klasseforskel, både på kommunikationen og rotationen, men også bare på hurtigheden. De er tit op på nogle bolde, hvor man godt kan se, at Cowgirl Psychics ikke helt er med på, at okay, SMH kan faktisk være på den der bold, og det viser egentlig bare lidt en klasseforskel, synes jeg. Ja, helt enig. Altså, jeg vil bare sige, altså SMH, at de går for slet ikke at have spillet med hinanden, altså bare sådan last minute, sådan, hov, skal vi danne hold? Ja, sure, okay, tilmeldt. Så starter vi, agtigt. Til at de kan finde sådan et godt teamplay sammen. Jeg synes, det er utroligt, hvad der kan lade sig gøre her, for de spillere her. De spiller enormt godt sammen, vil jeg sige. Det synes jeg også, de gør, og det ligner også. Lige nu, der ligger de i hvert fald til at kunne få lov at beholde deres plads i Division 1. Selvfølgelig, alt kan stadig ske. De er kun foran med 2 her, det er en bedst ud af 7. Så man skal altså ned og have 4 gamesejre for at kunne kalde sig sejre her i den her. Og der bliver det faktisk Nøjgården, der får lov at lige sætte spørgsmålstegn ved om det nu også kan være så nemt, som det måske kunne se ud. Fordi det er så Nordic, der flipper den forkerte vej der, og Nørgaard, han har pludselig helt frit mål, så han udligner altså her 53 sekunder tilbage i game 3. Rigtig, rigtig godt tidspunkt, den kommer ind nu, fordi lige pludselig, der er det her game 3 helt op i luften og kan være alles game. Ja, helt enig. Jeg synes sgu, det lugter lidt af 3.5-man style, det her. Altså bagud 2 games, og så måske, at man kan forvendt skuden fuldstændig 180 grader og lave et helt modsat spil nærmest. Altså, der er i hvert fald nogle gode takter lige pludselig her fra Cowgirl Psychics. Og hvor det tæt på predicted, han kan få sat føringen ind der, men det bliver det altså ikke lige til. Heldigvis for Cowgirl Psychics er den langskudsbold der ikke på mål, fordi ellers havde det virkelig været en farlig situation. Der kommer altså chancer ind for begge hold her, som er rigtig farlige. Og der kommer der også et langskud. Spørgsmål er, om den kan gå ind her. Nøjgården, står det helt rigtigt sted og sørger altså for, at den her kan ryge ud i overtid. Men ja, det er et godt spørgsmål, du stiller sådan. Kan det begynde at ligne lidt en 4.5, men her, altså, der kan man sige, at forskellen er, at her der er det Cowgirl Psychic, som er ligesom det underdoggen, ikke? Og det er jo et godt spørgsmål, om de kan komme op og gøre det. Jeg skal ikke kunne sige, at det ikke kan lade sig gøre. Men det er i hvert fald en sværere opgave, end den, som 3.5-mænd var på. Og rigtig tæt på, der Nøjgården, han kan komme ned og skaffe Cowgirl Psychics deres første gamesejr her i den her serie. Men de må altså kæmpe lidt videre endnu. Epsilon får den ud på midten her. Benjamin skal op og hjælpe ham der, ellers så kunne det have været blevet rigtig farligt. Predicted, du skal passe på nu her, min ven. Rigtig tæt på, han kommer til at ligge ned til en SMH-spiller, der kunne have fået et skud på mål. Det er altså lige akkurat ikke det, der kommer til at ske. Epsilon derimod, hvis han havde gjort det uden boost der, det havde været et fremragende mål fra Epsilon. Men han bliver altså holdt ud af nettet lige akkurat. Men stadig her, der er det SMH, der prøver at banke på nede hos Cowgirl Psychics. Ja, vanvittig redning her fra Porsdal, og også virkelig tæt på, at Benjamin han får sat den der ind, altså. Og ligesom jeg siger det, jeg snakker om en helt tredje spiller, der intet havde med det her mål at gøre, så kommer Nordic bare lige og samler op på den bold der, og sætter den fuldstændig ind i midten her. Det gør de, og det bliver altså SMH, der tager endnu en gamesejr her og gør det til 3-0, og det ligner, at vi lige får en besked om, at der er lidt netproblemer, så lad os lige prøve at se, hvad der bliver besluttet her af admin, om det bliver en ny server, eller om de egentlig bare spiller videre på den her, det skal vi lige se. De holder godt stand, gutterne over hos Cowgirl Psychics, og igen her, en 2-1 sejr bliver det til SMH, relativt tæt, der går lang tid før, at der kommer virkelig de ting, der viser, at SMH er det bedre hold her, men okay, jeg ved ikke helt, hvad der sker ved den her server, det ser lidt mærkeligt ud, men ja, jeg tror, skal vi ikke finde en ny server her, og så det ligner, at de gerne vil fortsætte på den, eller hvad? Og det og så synes jeg bare, at den virker lidt mærkelig, den her server her. Jeg ved ikke helt, hvad der sker her. Mærkelige lyde her. Ja, det ser sådan ud.
Men lad os lige prøve at se. Det kan godt være, den lige reloader her, når vi rører ind i næste. Ej, den bliver ved med det der med... Den bliver ved med at komme med sådan en lyd med, at ja. Jeg tror Nordic, der blev MVP eller sådan noget. Ja. Jeg ved ikke, hvad fanden det var. Det var lidt mærkeligt. Det var lidt mærkeligt. Men det ligner, at vi fortsætter på den her server. Altså, folkens, ja. Det så lidt underligt ud, det der. Men forhåbentlig, der var det... Altså, for det var lignede ikke, at det var... Serveren i hvert fald, der var noget galt med i forhold til Predicted's lag, det var Predicted's eget net. Men han siger, vi spiller bare videre, fordi det var ikke noget større problem end det. Men i hvert fald, så kører vi altså på en server, der ser ud til at fungere relativt fint. Og der bliver det altså, allerede 1-0 til SMH. Rigtig fint skud, der går op i overliggeren her. Og lad os lige prøve at se, det er et rigtig fint opspil der fra Epsilon. Og et banger af en skud ellers fra Nordic, som bliver lige redirected af en forsvarsspiller op i overliggeren. Og kun 16 sekunder spillet, så er det altså SMH her, der kan sætte sig foran i, hvad der potentielt kan være aftens sidste game, folkens. Fordi den står altså 3-0 til SMH. De skal kun bruge en enkelt gamesejr mere, så har de altså cementeret sig og deres plads i sæson 1, i division 1 endnu en sæson. Hold nu op, altså, jeg ved ikke engang, hvad der lige skete der, det så sådan helt mystisk ud. Uff, når jeg kommer godt op på den der predicted, klar med skud ud i hjørnet der, når jeg følger op på den der. Der er altså lige en Nordic, der samler op på bolden der og siger, nu skal jeg så ikke længere ned på vores banehalvdel, men det blev det så alligevel, for forestil, han har altså fået skudt den der ned. Kan der komme en mere? Nøj, han er oppe på den. Hvis er den godt nok. Predicted, han er nødt til at skubbe den ud i siden, for at det ikke bliver en farlig situation for dem her. Forstel forsøger sig med noget frit, vi sat ind over der. Predicted, han er oppe på den. Bliver altså ikke lige det bedste touch, som han havde set sig i møde her. Men Predicted oppe på den igen her. Og kan han få den over til Forstel? Ikke sådan just, måske lidt. Og så Nøjgaard, der slet ikke får læst den der. Måske i samspil med, at han ikke har nok boost. Digtet, der samtidig holder det her... Stor chance. Nej, Nøjgaard misser den der fuldstændig. Det var altså en stor chance. Der var helt åben mål der til Nøjgaard, men han fuldstændig miskalkulerer den aerial, han skal lave for at komme op til bolden, og så bliver det desværre til en forspildt chance. Jeg savner lidt den Predicted, vi så i Game 1, Baskhavner, hvor altså Predicted, han virkelig var ude og lave noget. Okay, lige nu, det tror jeg bare, jeg savner Predicted, fordi det lignede, han var... Det ligner, at han står helt stille på banen der. Jamen, der er problemer for serveren for mit vedkommende. Nå, okay. Ikke for mig. Der kører det fuldstændig normalt. Men jeg kan også se, at Predicted, han er tilbage her, så... Og nu er det Epsilon. Nu står Epsilon. Ej, hvad sker der lige her? Nu her, vi har der disconnect. Noget disconnect. Men kampen er sådan set nødt til at force remake. Per reglerne er kampen nødt til at fortsætte her. Jeg er altså lige nødt til at kigge her. Ja, altså det er, kampen er sådan set nødt til at forestille, reglerne er, at jeg tror det er 15 eller 30 sekunder, og der må ikke være scoret. Og ingen mål scoret, så kan vi ved mindre. Men jeg ved ikke, om hvis det er begge hold. Ja, men... Det ser ud som om, at det ikke er det. Ej, ja, det er fordi det var, jeg forstår det ikke helt, fordi jeg har ingen serverproblemer, men der var en spiller på begge hold, der havde problemer. Serveren fejler ikke noget for mig. Det hele kører... Altså, jeg lægger lidt hister her. Jeg ved ikke, hvad fanden det er med den her. Måske vi skulle have skiftet server alligevel derfor. Det kaldte de, at de ikke ville, og det må... Ja, og så er vi nødt til at... Så er det den beslutning, vi må leve med, og det... Fordi det er også per reglerne, vi er nødt til at følge. Der skal vi altså spille den her kamp færdig. Og det ser ud til, at... Ærligt talt, folk kører helt fint rundt. Og, og sådan er det. Så helt den store katastrofe kan det ikke helt være. Og det vil også være unfair. Det må i hvert fald have fundet en løsning. Ja, det vil også være unfair for SMH at tage deres føring væk fremme. Så kampen den bliver spillet færdig, og der er altså kun ved at være 1,5 minut tilbage her, folkens. Det er SMH, der er foran 2-0. Og står altså til at sweep den her serie fuldstændig 4-0. Hvis de tager en sejr her i game 4, og så er det Cowgirls Sidekicks, der vil have kæmpet en rigtig brav kamp, men altså desværre ikke have helt nok i tynden til at kunne komme ind og gøre det helt store mod SMH. Ja, uff,
Horsdal får den der rimelig godt opad. Og jeg tror, Benjamin, han får den altså lagt længere ned mod hans eget mål her, og det bliver rigtig farligt. Nøjgården, han er nødt til at komme op på den der, det gør han også rigtig fint, men Epsilon er der. Uff, Nøjgården, han læser den simpelthen til perfektion der, og får den altså lige vippet væk. Og det fortsætter lidt med det her læk her. Jeg lige var party, jeg ved ikke hvad. Men der kommer Nordic som sendt ud af, jeg ved ikke hvor han kom fra. Men han var i hvert fald klar, efter Benjamin får lagt den der ind over. Og Nordic, han har frit mål. Men i hvert okay. fald, så ja, der bliver i hvert fald... Sige, ja. Jeg ved ikke, hvorfor... Når, ja, det er selvfølgelig, fordi der er en, der ikke snakker dansk, det er rigtigt. Som er dansk statsborger, men det er der, hvor der bliver talt inden. Jeg tror bare, jeg skal ind og have disabled den der chat der. Men i hvert fald, der er ikke rigtig noget at rafle om her, fordi at... reglerne er klare omkring det her, ja. Og der blev selv kaldt fra det ene hold, at der ikke ville blive skiftet server, så selvfølgelig, så er det det, vi ikke gør. Og så må man også leve med det, man har sagt, fordi der blev kaldt, at vi kunne skifte server, hvis vi havde lyst til det. Det ville man ikke, så må man også leve med den beslutning. Og spørgsmålet er, om det havde gjort en helt stor forskel, fordi det er altså SMH, der har set klart mest dominerende ud i det store billede her, selvom det har været en rigtig, rigtig... gav kamp, der er blevet kæmpet nede fra Kaugod Sidekick, så er det altså ikke nok til at kunne tage en sejr her mod gutterne over hos SMH, som altså spiller rigtig, rigtig pænt og sørger for, at de får lov at overleve en sæson i Division 1 og kan fortsætte i Division 1 i sæson 2. Så en rigtig, rigtig fin kamp, og desværre så bliver det selvfølgelig lige gjort lidt spicy her med nogle serverproblemer. Men den beslutning er taget, og reglerne de er blevet fulgt, så sådan er det. Og det er svært for Cowboys Cycles. Yeah. Men altså, de kæmpede rigtig, rigtig fint. De spillede en god kamp, men det var ikke nok. Altså, man kunne også tydeligt se, at de havde ikke niveauet til at kunne følge op her med SMH. Og det er desværre bare sådan, det går. Ja. Yeah. Enig her, altså, så... ærgerlig måde, at serien den slutter på. Men... om serveren havde fungeret eller ej, så var det nok lidt alligevel den vej, det lugtede lidt af. Må jeg nok indrømme, at det så ud til. Så ja, det måske havde der været lidt pynteagtigt på det, men det er jo ikke til at sige. Uanset hvad, så er det SMH, der lykkeligt kan se sig færdig med promotion relegation kampen her, og får lov til at blive endnu en sæson i Division 1. Og Cowgirl Sidekicks, der må altså lige tage endnu en tur i Division 2 i næste sæson. Men bravt kæmpede det synes de. Det synes jeg, at de begge hold gjorde.